Yo, what's up, team Fitbytyrker? Velkommen til dagens video, dagens kanal, dagens ja tak. For helvede, vi skal give den gas. Klokken er 07:49 lige nu, og jeg er et sted, hvor jeg tænker, hvad fanden gider bo her, helt ærligt. Men der er sikkert hyggeligt heroppe, det er ikke det. Fordi jeg er lidt længere, jeg er ved Østerjølby, for fanden, det er sgu også et sjovt navn. Og jeg er tæt på Vildsundbroen, fordi jeg er på vej til Thy, eller Klitmøller hedder det jo. Fordi jeg skal løbe det her Thy Trail Marathon, 42 km, laver mig sindssygt meget. Jeg har hørt så godt om det, og det skulle være super barsk, i forhold til at det skulle være hårdt, men også mega fedt løb. Og det glæder mig sindssygt meget til. Så der er på vej hen til, og hold nu kæft, det tager lang tid at komme herop. Altså, det tager lige så lang tid at køre herop, som det gør at køre til Nyborg fra Aarhus af. Og der er meget længere til Nyborg. Jeg tror, der var 170-90 km eller sådan noget, ikke? Men fordi at det bare er landevej efter Silkeborg. Altså fra Silkeborg af, og så resten til vejen, ikke? Og det er bare sådan landevej, motortrafikvej. Hold kæft, det tager bare en krig. Jeg føler, at jeg har kørt. Altså, jeg føler, at det er hurtigere at komme til København fra Aarhus, end at komme til det her. Fordi det går så langsomt, og det er så kedeligt at køre den her rute. Og der er en masse kamera og foto og sådan noget, den her strækning. Så I skal altså også huske, hvis I skal den her vej, at I skal bare følge trafikkens hastigheder. Men glæder mig sindssygt meget. Det bliver godt. Sidste weekend havde jeg ikke nogen løb, og det er sådan, hver gang jeg ikke har et løb i weekenderne, så føler jeg, at det er evighed siden, at jeg har løbet, selvom jeg jo egentlig holder mig ret godt i gang med alt muligt andet også. Men det er bare de her konkurrencer, altså events, de gør bare sådan noget helt andet i forhold til motivationen også, så glæder mig helt meget. Og selvfølgelig tager jeg med hele vejen igennem i dag, så let's go. Jeg skal være der klokken 9. Ifølge min GPS, så er der 8:20, så jeg har lige 5 minutter til at hente mit nummer og lige sådan hoved og hale det hele. Vi skal vist også køre med bus fra det ene punkt til det andet, og så slutter vi det her, hvor bilerne holder, af hvad jeg sådan lige kunne forstå. Men lad os se, hvordan der må ledes det. Så er vi sgu ankommet, men hold kæft, en lang tur. Så nu skal jeg over hen startnummer. Det skulle vist være lige derovre omkring. Jeg følger i hvert fald flokken. Der stod også lige på det skilt, der var 150 meter derhen. Så vi tager derhen. Og GPS'en sagde rigtigt, vi var cirka 28. Så vi har masser af tid endnu. Så jeg skal lige finde et toilet. Jeg skal altid lige en tur forbi, når det er end et løb. Men mega fedt. Skal gå hele vejen i den by. Ja. Og det hedder ikke jakker. Okay venner, prøv lige at se, hvor smukt det er. Altså, det bliver blæst. Det er ikke så meget blæst der nu her. Men I kan se starten. Jeg ved ikke lige hvorfor, om det er vores start eller hvad. Ja. Jeg synes bare, at vi skal bruge sådan en udsager. Men anyway, vi er klar. Og det bliver en kold fornøjelse, tror jeg. Fordi at allerede nu, når man er i gang, så er det ikke så koldt alligevel. Men prøv lige at tjekke her. Fået nummer på. Fået chip på. Således at man kan track tiden og så videre i forhold til det hele. Og så skal jeg lige over have min vest på. Jeg synes der er mange tilmænd. Men jeg tror også, der er omkring plads til 500 eller sådan noget. Altså det er så fordelt på alle. Jeg sidder lige i bilen og gør mig klar. Fundt min handsker frem, fundt min løbevest frem, jeg tænker, at jeg tager min løbevest med. Og så har jeg den her, jeg har købt fra Nike. Jeg købte den faktisk i forbindelse med fodboldsæson, men så fandt jeg den lige derhjemme, så den fik lige en tur i vask. Men den her, den er fucking dejlig. Og virkelig varm, fordi den laver sådan en dobbeltlag ved ørerne, og hvis man så får det varmt, så kan man bare lige bruge den som en hasedisse. Så to flyver med smink, og så ved jeg faktisk ikke, om man skal cap på. Jeg undrer mig altid over, hvorfor er det folk løber med kasketter sådan, Iron Man og alle de her ting. Men når du løber lang tid, finder du ud af hvorfor, især hvis du har hår eller
hvad hedder det nu, at du sveder meget, så suger den faktisk rigtig meget sved, så det ikke løber ned i øjnene, og man hele tiden skal gøre sådan her og sådan her. Og det betyder faktisk rigtig meget i længden, synes jeg personligt selv. Og det er derfor, de her kasketter, som er beregnet til det, som I kan se, ikke de der snapbacks og så videre, men rent faktisk sådan nogle kasketter, der er lavet af sådan åndbart materiale og så videre. Men jeg ved ikke rigtig, når jeg har den her halsedisse, men jeg tager den sgu nok med, hvis jeg skal være helt ærlig. Okay, noget af videoen her bliver altså voice over og i højformat, sådan Instagram-format-agtigt, fordi jeg både har filmet på min GoPro og min telefon, så synes jeg bare, der er nogle federe klip som på kryds og tværs, men prøv lige at tjekke her. Det her, det var noget af det første gåseøjne-udfordring, vi kom på, sådan en sandbakke her. Igen, når man kigger på, hvad hedder det nu, kamera, så ser det altså ikke så stejl ud, men det er faktisk ret stejl i forhold til den del. Men det, jeg rigtig godt kan lide, det er de her små udfordringer, der kommer på, hvad skal man sige, turen her, og det er derfor trail, det har ekstra plads i mit hjerte, i forhold til, at man presser sig selv på en helt anden måde, hvor det egentlig ikke gælder om at løbe hurtigt, men at gennemføre det på den her måde, og det er det, jeg synes, der er så fedt. Men her, føler man ligesom, man er lidt i udlandet, så man kan sige det på den måde. Op i bjergene, og så bare lige snus rundt. Så er vi sgu ude med det vand. Shit, man. Okay, vi er i fuld sving her. Der bliver givet gas, som vi kan se igennem vand op til navlen. Og mere vand herovre. Så. Sådan der. Og så længere videre, så er det de her, hvad skal man kalde dem, de kalder dem mountainbike stier. Sådan nogle indsporets, hvad skal man sige, ruter her, igennem de her, hvad skal man sige, ja, naturen. Men det der også er med det, det er, at man skal hele tiden koncentrere sig om, hvor man træder hen. Du kan ikke rigtig sådan kigge lige frem, ligesom man kan, når man løber på asfaltvej, fordi så kan du hurtigt vride om, eller træde ved siden af, og så videre. Men det er også det, der er med til at gøre det lidt ekstra spændende i forhold til at give den gas, men som I kan se, så bliver der kørt på og givet den gas i forhold til at bare så er vi cirka 7,7 km inde, snart en fjerdedel, når vi har rundt 10, har været lidt tid nu, men nu er vi kommet ind omkring lidt by, for den sags skyld, for en gang skyld hedder det rart nok, så skal vi finde til noget, der er endnu længere. Shit, i gang her. Jeg lover jer, for nu har I set en masse af det der vand og så videre og så videre, og så direkte efter os, jamen så kommer man til de her små stier igen, og jeg siger en ting, når man kommer op i det kolde vand, så føles det virkelig som om, at knoglen rammer direkte jorden, fordi ens fødder, de er bare så kolde, men det er på en eller anden måde faktisk også en rar følelse i forhold til at kom godt i gang, ligesom om man får sådan ligesom isbad. Den følelse der, den er faktisk ret nice, den var jeg meget på fan af, men lige de første 8-10 skridt, de var altså som knoglen direkte mod jorden. Men prøv lige at se her, det her, det var noget af det hårdeste på ruten, synes jeg personligt, fordi det var ikke kun om at løbe, men mentalt hårdt. Altså det her med, at vi kommer ud på stranden nu her, fordi den her strand, den føles oceaner lang. Og når du kan kigge lige frem, som I kan se lige om lidt, jamen så føles det bare som om den ingen ende har, og så pludselig selvfølgelig, som I kan se sand her. Det var heldigvis ikke lige så, hvad skal vi sige, dybt længere ud mod vandkanten, fordi vand det gør, at jorden bliver lidt hårdere. Men I kan se her, I kan jo fornemme det. Altså, jeg ved simpelthen ikke, den føles som en evighed, den her. Men lige pludselig, så kommer vi halvvejs her. Hej. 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 Et godt tip, det er at bruge lige sådan 2 minutter, 1 minut, 2 minutter ved de her, hvad skal man sige, depoter, og så lige få lidt snacks ind med, sådan, med ro, fordi at det giver altså bare lige lidt ekstra motivation til at give den ekstra gas. Og direkte efter, det her det var måske sådan 200 meter efter, så kommer vi til sådan lidt udfordrende terræn, hvis man kan sige det på den måde, fordi der kunne godt være lidt glat, hvis det var. Men lidt længere hen, så kommer vi igen til de her mountainbike stier, som jeg kalder dem altså bare mountainbike et-spor stier, eller hvad det er. Så kom der lige et par bakker her, de var sgu lidt udfordrende, men igen, det er det, jeg synes, der er så fucking fedt. Altså det er virkelig, virkelig, hvor man lige kan
mærke, at lårbasserne, lægen, ballerne og så videre, de arbejder ekstra, når man går så stejlt op ad nogle bakker i forhold til den del. Men som altid, når det går op ad bakker, så går det sgu også ned. Så vi kører på fuld fart her. Det gode er også her, personligt synes jeg, at Esbo, så venter man lidt på folk, og så kan man lige få en lille pause. Og her, den her, den var også super stejl i forhold til, hvad skal man sige, at der var meget sand. Men igen, jeg personligt foretrækker altid, at det er nogle korte, stejle bakker, frem for at det er nogle lange, men ikke så stejle, fordi det er dem, der virkelig dræner ens energi. Så nu kommer jeg på toppen her, og som altid, så er det bare ærgerligt, at man ikke kan se, hvor højt op vi egentlig er, fordi at vi er altså ret højt op, og det er derfor, jeg filmer, fordi at jeg synes, det er sådan smuk natur også. Det er bare ærgerligt, at kameraet ikke kan vise det på samme måde. Men anyway, som altid, når det går op, går det ned, og lige præcis her, ikke? Og så gik det faktisk meget stejlt ned. Som igen, kan man ikke se det, men man kunne nærmest glide ned hele vejen her, så det var egentlig ret fedt. Okay, jeg har rundt næsten 30, jeg mangler 53 meter. Så der er 12 km tilbage, og jeg skal fucking skide, og jeg skal pisse. Der er mange, der pisser på ruten, men jeg ved ikke, hvorfor jeg kan bare. Men jeg skal skide af helvede til. Seriøst. Det er bare træs. Men jeg holder det ind. Men lige nu, der er det bare for at se almindelig rust lige her. Det er virkelig rart lige at komme ud på noget, som, hvor man ikke skal koncentrere sig alt for meget, hvor man træder hen. Og så kom vi til det her sted, og jeg tror faktisk kun, der var 10 km tilbage herfra. Det var der i hvert fald en, der sender mig noget af det der tårn der, som jeg ikke lige kan huske, hvad hedder. Så nu var der lys for enden af tunnelen i hvert fald i forhold til at nå i mål, så det er altid motiverende. Ja, 5 km tilbage. Jeg prøver lige på. Jeg er energiniveauet fuldstændig opbrugt, som det plejer, men vi kører på. Altså, hold kæft, det har været hårdt. Men fuld fart fremad. Ej, mine ben. 5 km tilbage. Og det er sådan noget med de sidste 4 km er fra stranden igen. Nu får jeg tæt igennem. Lys for enden af tunnelen. 5 km. Skab. Ingen problem. Let's go. Og her, igen ude på stranden, så var der 3 km tilbage. Jeg kunne næsten ikke tro mine egne øjne her. Men jeg blev snydt. Den var sgu 43,5, så der var altså lige lidt over 1 km mere. Så 4,5 skulle jeg løbe herfra. Men prøv at høre her, når man er så tæt på, så giver man sgu ikke op, så fortsætter man med at knokle. Om 100 meter har jeg ramt maratondistancen, men jeg kan da med sikkerhed sige, at der er i hvert fald 1,5 km mere. Kan du prøve at se? Man kan fandme ikke se. Der er fandme ikke lys på enden af tunnelen endnu, mand. Men vi kan få igen gas. Og igen, den her strand, den vil ingen indtage. Men så jeg de her flag, og så tænkte jeg, fucking ja, mand. Så fik den, som I kan se, lige lidt ekstra power. Jeg var faktisk, min kondition, den fejler absolut ingenting. Det er min ben, der giver op for min kondition. Men når man kan se sådan en lys for enden af tunnelen, så er det ligesom, at man får sådan en adrenalinkick. Og så giver man den fandme lige en ekstra skal. Og her, der tror jeg faktisk, jeg var i mål. Så spurgte jeg lige op, fordi jeg synes, det var mærkeligt, at der stod folk længere op i en flok. Så skulle jeg faktisk sidde længere op for at komme i mål. Sådan. Fuld fart fremad. Let's go! Skal lige have slutsvaret? Let's go! Tak, det lykkedes, og det bedste er efterfølgende, man har det her runners high, som man kalder den. Det er bare en fucking fed følelse i kroppen efterfølgende, så der skulle jeg lige stå og lure lidt og kigge lidt og bare nyde, at jeg var nået i mål og se andre komme i mål, fordi den følelse, den er fantastisk, og som altid, så er der lækre snacks efterfølgende. Siger det bare én ting, som så vanligt, efter sådan en tur, går som om, man er skidt i bukserne, inden er helt ødelagt, og det værste er, der er en 2 timers kritik igen. Men vi klarer det. Yes.